Jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at fungere, det her. Okay. Det blev helt fucked, det der. Sådan, nu tror jeg bedre, du kan se. Nu kan jeg godt indstille mit sæde igen. Det er fordi, jeg har prøvet at lave chest rig, Simon. Så lige undskyld den lange intro her også. Det der chest rig der, det fuckede fuldstændig. Det fungerede ikke. Så kan vi godt trække ud her. Okay, du skal også lige lave nok det her. Shit, man, den kører godt. Jeg har ikke lige kørt sådan der endnu. Så Spirit Driving, jeg lige kørt der, det har jeg ikke lige gjort endnu. Den kører godt. Jeg kan ikke se noget. Ja. Det er lidt lortesving, det her. Men det er sådan, han ser ud, Simon. Jeg ved godt, at det ikke helt... Kameraet gør det nok overhovedet ikke justice. Og så pludselig det er mørkt, så det hjælper nok heller ikke meget. Jeg ved ikke, hvor meget det der hjælper. Det er lidt træls at køre med, så det gør jeg ikke lige så... Sådan der. Så det er ikke, så kunne du se det, du kunne se. Men ja, hvor kan jeg ellers lige køre hen? Nu er jeg i hvert fald i Sea. My motherfucking hometown. Altså, det er det jo så ikke vel, men altså, forstår hvad jeg mener. Men den kører fandme godt. Shit, den kører bare. Det er bare en flyder, du ved. Den kører bare afsted. Så har den nok kraft til, når det er, jeg gerne vil. Når jeg gerne vil fra land, så skal den nok gøre det så godt, som den nu kan. Når man gerne vil fra land, skal den nok gøre det så godt, den kan. That motherfucking rhyme, though. 5 giver måske lige tid nok. Jeg kører så heller ikke lige helt 60. Jeg kører 75 ind i Sea. Hvor hvad jeg skulle stoppe med det. Så kører vi kører bare lige til venstre her. Der er garanteret noget fodbold eller et eller andet i gang hernede. Jeg ved ikke, om du kan høre mig, Simon. Jeg kan godt prøve at snakke sådan her, men det kan godt være, at det bare bliver pisse træls at høre på. Så jeg prøver bare at snakke mere tydeligt. Og lad være med at snakke bondejysk. Men ja, det er jo fandme, jeg har ikke så meget at sige egentlig. Det bliver lidt akavet det her. Også fordi jeg snakker til et kamera, som ikke svarer igen. Men jeg ved, at det går til dig, Simon, min bromance brother. Og jeg er ud, boy. Ja, jeg ved det ikke. Glem hvad jeg sagde. Men afladen i den her, så jeg kan rigtig køre rundt og swag. Swag for hårdt. Kickflip for vildt. Yeah, kickflip for snilt. Yeah, kickflip for hårdt. Yeah. Det er lige, hvad man gør det til. Jeg ved sgu ikke, hvad han siger. Hvad fanden var det egentlig, han hed? Var det Rasmus? Var det Raz? Hed han ikke Raz? R-A-Z-Z? Det tror jeg, han gjorde. Raz. Bump her. Man skal lige passe lidt på med den her, for den er faktisk lidt lav. Jeg kom til at skrave på heroppe i foran. Det der lille plastiklæb, der sidder foran, den ramte lige på. Så lavede lige en lille lyd, men der er ikke rigtig noget at se, så jeg ved ikke om... Men den gik bare lige på, så det skal man lige være opmærksom på her. Nu prøver jeg lige at køre den her vej. Jeg ved faktisk ikke helt med langlys nu, hvordan det lige fungerer. Man kan se, der går en deroppe, så jeg gider ikke lige teste, hvis det er, altså bare blinder en person. Men jeg skal sikkert slå noget til. Hvordan jeg så lige gør det, det er hvad det er. Men den kører godt. Og det er jo det der display, der jeg snakker om. Du kan se, det ikke er det fulde display, det fylder det ikke helt ud. Det fylder kun lige det halve ud der. Hvad fanden er det, han går? Det er en dame. Nej, det er en mand. Nå. Ja. Der lå nogen der. Måske har lidt flere reflekser på.
Så kører vi fandme bare til højre. Og så tror jeg det bare lige, at jeg stopper den her. Hov for helvede, den filmer stadigvæk.